Jeg optager. Hej og velkommen til. Jeg ved ikke, hvad vi hedder. Men vi hedder Lofthund. Som I sgu kan se. Det er godt mandag. Jeg kan se det. Jeg kan ikke se en skid af. Men. Prøv at gøre sådan her mod kamera. Så prøv røg. Det er svært, det er ligesom på det hoved på den. Er det? Ja. Griner. Balta? Balta? Balta, kom her. Balta? Balta, kom her. Kom her. Kom, Kirke. Kom her. Kom så vel. Hej, jeg går. Hvorfor filmer du? Det ved jeg ikke. I 3D. Åh. Nu brændte jeg dig. Nå. Gør det ikke? Jo. Så ud. Jeg filmer mit øje. Og join. Der ryger mig lige ind i hovedet. Vent. Ikke endnu. Ikke endnu. Nu. Jeg har en dårlig kæreste. Hvad var det for noget? Kom altså. Hallo. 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 Skal jeg ryge? Ja, jeg skal komme herned med den, fordi jeg magter ikke mine sko. Kom om på den anden side. Yo! Spooky Sofie. Ja. Hallo, op tilbage. Hvad det har været. Det har været et eller andet. En gang.
Vil du ryge? Det er ikke det eneste, du har i hovedet. Nej. Endnu en video fra, hvad? Fra bonghovederne. Men vi ryger ikke bong. Vi ryger kun Jace. Jeg er kun bonghoveder, det giver god mening. Vi toger som bonghoveder. Så det gør en ting. Helt vildt. Lige nu står vi på Horsens jernbane. Det vil være. Horsens togstation. Togstationen. Ligger derhen. Det er den der bygning, der ligger der. Og de kører så selvfølgelig den her vej. Hvor er et eller andet sted i Danmark? Aarhus. Aarhus. Det er mod Aarhus. Det er mod Aarhus, og det er mod København. Kolding. Kolding, Esbjerg. Tyskland. Hallo, sig noget. Hvad skal jeg sige? Boller for kovejret. Ej, den er brugt. Den er for... Skal der have et duk med min duk? Skal der have et duk med min duk? Skal du have? Må jeg med du? Vi vil engang stige ned sådan en form. Det er sådan en duk. Flex. Ja. Du har da pinde over det hele, Balte. Han har snuppet de der tre rundt om sig selv. Dem her, ikke? Jo. Så slår sig sådan her ind i. Og sådan noget. Ja, helt sikkert. Sygt nok. En kæp til dig. Jeg tror ikke, den er så behagelig, men... Ej. Men what the fuck? Okay. Hva? Så. Det er alt, hvad jeg kan gøre med en pind. Hallo? Så har vi da noget at kaste til hinanden. Nå. Nej, okay. Vi har en hater i dag. Simon Juhl Nielsen, du er en fucking hater. Ja. Og jeg er din hater. Ligesom 280.000 Vi poster den på Facebook. andre. Vi poster den på Facebook, den her. Ja. Rejs dig op, Simon, i stedet for at sidde der. Du er for tyk. Og det mener jeg. Går kraften ikke så lang tid, så sidder han kraften fast i den der kontorstol, som er gået i stykker 4 gange. Hvorfor? Hvad er det her? Altså, er det spændende, ven? Ja, jeg synes, det er spændende. Ja. Hvad vil du have? Er det hårdt? Og så lidt på fansen. Det er så hårdt. Måske. Kan man lorte hver dag? Ja, lidt. Grå. Hvad?
grå himmel, og jeg har hår i munden. Det var en lortedag. Helt vildt.